Siden 2000 har vi leveret industrielle robotløsninger til alle grene af industrien. Robotter og komplette robotceller leveres som en del af vores brede kompetencefelt inden for moderne industriautomation, og vores speciale er end-of-line udstyr. I samspil med vores konstruktører og vision-eksperter udvikler vores robotprogrammører komplette robotceller til alle typer af håndterings- og bearbejdningsopgaver. Vores store force inden for robotløsninger er, at vi kan tage ansvar for både den mekaniske og den elektriske del af projektet. På den måde får vores kunder en mere gennemtænkt og fremtidssikret robotløsning. Vi råder over et bredt program af robotter fra Hyundai, som både kvalitets- og prismæssigt er et attraktivt valg, og vi kan levere meget hurtigt, for vi har Hyundai-robotter på lager.